Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi noget Fortnite sammen med Noffen. Og det gør vi simpelthen ved, at vi får brugt en masse af de her exotic våben. Fordi at det, ja, de forsvinder nok i næste sæson. Hvilket, nogle af dem er glade for, så finder andre er jeg lidt irriteret over. Jeg kan faktisk meget godt lide USP'en, den er blevet rigtig, rigtig glad for. Jeg synes, den læser rigtig, rigtig meget. Men jeg føler ikke, at jeg læser den selv. Så den kan jeg godt lide. Og så kan jeg også godt lide den der dealer sniper. Ja, klingersniperen der. Men den er pisse til at spille mod. Shotgun har jeg vendt mig lidt til. Den spiller også lidt med den her video. De andre er sådan lidt ligegyldigt. Du er ligesom også sjov nok. Den prøvede jeg bare ikke så meget. Det var mest shotgun. Og hvad hedder den anden? USP'en jeg legede med i dag. Det gik meget godt. Det startede dårligt, fordi vi skal lige i gang. Men ellers så gik det godt til sidst. Så det får jeg nogle clips af her. Jeg skulle for, at der ikke kom et nyt våben i den her uge. Det har jeg lidt håbet på. Ja, er der sket noget andet? Nej. Hvornår er der en ny sæsonkynde? Det er på tirsdag. På tirsdag. Det lyder du meget hype på. Ja, jamen, hvor er det fra? På tirsdag. Hvor er det fra? Er det ikke langt fra Las Vegas? Kenny Nickelman eller sådan noget? På tirsdag. Ej. Ved ikke. Det er fra dit hoved, tror jeg. Men jeg har hørt det et eller andet sted fra, der jeg har det fra. Jeg lander herude. Okay. Rain. Jop. Nej, kønne! Hvor skød fra, at du ville til Nate der? Jeg havde lige kastet en. Jamen, der var jeg i gang med mig en gulvet. Er der et bål? Hvor fanden er der et bål henne? Lige hernede. Er der? Ja, hvis man tager den. Det er bumle! Nå, okay. God taxa. God taxa, I'm jumping over. It's gonna lift. Du er rigtig god i de høje toner, det skal du så have. Ja, yeah. Det var ikke mange af dem, man gav os bedre. Men så fik du mega. Der måtte jeg ikke få noget. Okay, så da jeg kører hårdt ind, der smadrer den en, når jeg sådan bare snitter den og smadrer den rest af de sidste tre. Nå, for jeg sætter den kogende. Nå, shotgun. Low. Stadig low. Indian music. Wait, den har jeg. Hvad hedder den? Der. Hvorfor er den i spillet? Det er ikke helt den. Ej, ikke helt, men det er ikke langt fra. Jeg har ikke selv lyst til den. Ja, det tager jeg lige. Det vil jeg gerne. Jeg vil smage kønne. Jeg kan komme op, ja. Eller, det behøver jeg ikke. Masser af damage. Den ene er virkelig low. No skin. Jeg ved ikke, hvordan det ikke. Skader bare ikke mere med en shotgun om mig. Det er sådan en god tag, jeg havde nok derfor. En er virkelig low. Hende no skinnet. Den anden har ikke ramt sig, ikke? Vent, der er flere! Nu er vi klart! Ej. Nej! Han er 3 HP! Game. Det er dem, vi vinder! Wait, kommer den ind igen med en der? Jeg vidste ikke engang, kunne flyve ind igennem der. Jeg rammer ham 2 gange, han dør ikke. Han har 1 HP. Han hopper ned død for. Okay, super. It's gonna be a bumpy ride. Jeg tror, han er her. Yeet. Hvad hvis du kører ind i ham? Der bliver han, jeg tror, han bliver pænt sur. Er du en? Eller har du råd? Fordi jeg har... Du smidt mig en. Er det? Jeg har ikke many monetas. Nå, for søren. Jeg hvor fik jeg den ikke? Nej, nu fik han. Okay. Er ugodt. Ja, jeg mistede lige en ugodt, som så stille. Han skyder efter mig nu, Pinder. Kan du skyde efter ham i stedet? Jep, jeg rammer godt. Altså, det skal vi slet ikke tænke. Det er... Ui. Ja, ups. Var der falskhed? Ja, der var måske lidt falskhed. Ja, han er nok. Det er godt nok. Det er det faktisk. Og sådan deroppe af. Jeg ramte en med en 8. Okay. Jeg blev ramt af en healer. Okay. Nok den ene. Okay, damage! Okay, den skader bare ingenting. Det er hans mate. Det er hans mate. Nice. Kan du tage mig og løbe? Okay, raise mig. Jamen, jeg kan carry dig. Nå, ja, det er rigtigt. Men jeg kan... det er lidt uheldigt.
Det er fucking uheldigt. Det skal jeg lige have lavet om. Det er måske meget god idé. Oh. Igen, har du flere skud? Nej, jo. Nej, oh god. Nej, det var så tæt på. Nej. Det var lige før det virkede. Ej, det er godt, at du skulle have bindet det. Jamen ja. Jeg tænkte, hvorfor blev de af, så sidder de gennem sig bag røgen. Smoked. Jeg troede ikke, der var smokes i det her. Nej, jo, nej. Red mig nu, fi! Jeg bærer dig ind i zonen igen. Vent, nu er det bare ham, det der grund. Okay. C carrier. Så. Okay. Men der, det står der ikke, når jeg... Vent, kan jeg revive på F, så? Nej. What? Det forstår jeg ikke. Nå, men så den midget, det kunne være meget lækkert. Ja, det er nok meget godt, at du skulle carry mig ind i zonen. Lol, er du allerede taget damage? Lol. Kæft, jeg er dårlig. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg går hen til dig nu, fordi... Det er ligesom, om vi ikke rigtig får søgt området ordentligt, så. Nej, true. Jeg er jo lidt af en magnet, jeg måske derfor. Du er en boy-magnet, ja. Magnus. I de fleste tilfælde, så er sådan en magnet. Altså magnet, de kan jo fungere begge veje. De kan også sådan bare støde hinanden. Ja. Det er mere den, jeg plejer at være. Det er mere dig. Ja, det plejer det at være. Du er meget frastødende human being. Det var meget sødt sagt, Nufi. Var det ikke det? Jo, det var det. Jeg skal ud herfra. Skud vinduet. Sådan der. Oh. Ja, du sendte mig mod zonen, det er fint. Get set. Wait. Hvad fanden sker der nu? Jeg kommer op. Ja. Nok en. Somehow. Ja. Arm 140. Din mænd ligger nok. Okay. Ja, nok. Arm 140. Jeg fik ham den med et fall. Han... Okay. Hvor er du? Jeg ligger oppe. Ah, der er set dig. Wait. Altså. Hvad laver de der? Den er dirty. Der er i hvert fald, der kan vi købe den der USP, hvis det er. Det er også okay. Den kan jeg faktisk godt lide. En, der kommer over til dig nu? Ja, her. Han er nok. Ja, for helvede. Der var en mere. Hvad fanden? Og han er... Kæft, de har været langt væk. Ja. Det var ikke meningen! Uffi! Fuck, han har meget liv, mand. Du er farlig her med rundt, ved du godt det? Det var ikke meningen. Det var fordi, jeg ville trykke, men så kom jeg til at skyde i stedet. Ja, jeg kan det godt. Du også snyder det samme knap. Hvad fanden, vent lige. Hvad er hitboxen på den her? Hvorfor kan jeg det? Kan du stoppe? Hvad fanden sker der? Han kunne jeg gå om på den far? Så! What? Ja, de er mærkelige. Skal vi ind for dig? Ja. Ja, det må du gerne. Yep. Jeg har bare sådan en her penis. Lige meget. Fuck det. Ja. Fuck en her penis, Agua og Capella. Det er sådan her også. Jeg skal lige bruge nogle monitors. Også det. Jeg sad der på streamen, da Saki han sagde det der med... med at han bare havde sagt... Okay, ja. Mens du har snakket til ham, bare sagt et eller andet. Bitch. Jeg vil forklare mig omkring den der, som jeg også har forklaret dig om, den der Pokémon, man kunne spawn ved at... Ja, jeg spiller det engang. Jeg har hørt efter. Ja, det er også det. Og så får jeg den. Og så kommer sådan noget, så jeg fast i en battle. Og kan ikke komme ud, og så får Isco til at komme over og så holde den. Ja. Okay. og så løber den ind i en minecart dør, eller eller andet. Jeg kan ikke godt fandt, hvad den løb ind i. Ej, hvor er jeg. Ja, det er så ærgerligt. Jeg var blevet mere deprimeret, for jeg er mine i så mange timer. Du skal bare tilbage og hente mig senere. Benne. Det skal jeg. Jeg har selvfølgelig fået hele imens. Du må næsten prøve den der exotic. Skader den ikke meget close? Men der ser jeg tænker. Ellers skal du i double hope, de ikke kan blive i ærten.
Jeg vil nok have dem ind med et fall, somehow. Jeg ved ikke, hvordan. Hvordan døder den? Jeg får sgu ingen bedre chance end det der. Nej. Crouch. Eller lad være. Bare. Det behøver vi ikke. Så du ikke dør. Det er væk. Der hjalp han mig sgu lidt ved at... Ja, hvad fanden han nu end lavede. Det var nok meget godt at købe dem her. Og den anden døde selvfølgelig længere ude. Vist. Pas. Bare jeg får smidt min USB, det var ikke meningen. Den skar til dig. Skal vi bare under sandet og væk? Det kunne da... Ja, men der er vand, eller ikke, vi får lov kommer til, så skal vi den. Vi kommer i hvert fald noget væk. Det er ikke meget, for der er vand lige på den anden side her. Den vækker op over. Kan vi bare sætte den her vej? Ja. Kan man det? Nå. Jeg tror ikke, vi får lov det. Kan man håbe... Nå, man kan se igennem her. Åh, kæft, jeg er smart. Men så er der mere vand her. Never mind. Men der kan... Åh, jeg er sneaky, Nuffy. Den der sniper der, den er altså ikke rar. Drop, drop, kom min vej, jeg har ventet længe. Tror du skræmte den væk, Nuffy? Oh fuck, man. Mig? Ja. Men jeg har Yilis. Læg ham sangeren. Og rapperen, eller hvad fanden han er. Det er Gilly. Ja, Gilly, ja. Jeg har aldrig været inde i sådan en lille zone, hvor jeg bare bliver ved. Oh, det er dem har du taget. Nice. Ja, jeg ramte den, men... Lad mig lige spise her. Godt af. Jeg har den der sløbkanon, det synes jeg er træls. Her slår du den ene. Åh, kæreste okay, den er en kæmpe laser, den her. Men jeg bliver lige stadig lidt på afstand. Ja. Jeg kan ikke rigtig se dem. Jeg kan bare se de der små dutter over der. Ja. De der, den der Sims-ting der. De spiller Sims i Fortnite. Oh my god, den går ondt, den her. Okay, den ene er lå ham nede. Ham den ene 30 ved. Jeg rammer ingenting nu. Det er ikke kønt, han har nokket ham, ja. Sidste oppe ved mig. Ikke i. Jeg kommer op lige med. Oh! Snøjfede du ham? Nå, skubber. Jeg satte den her, så bare dobbelt op med den der flint, og så bare no-scope om vejnet. Get fucked! Get fucked! Nice. Er det godt, at de ikke spammede mere med den der sniper? Det er jeg glad for. Jeg skal have en USP! Gimme. Er den der, der kan... USP'en? Den er her altid. Nå, USP'en? Ja, den ligger også det samme sted hele tiden, tror jeg. Det tror jeg også. Det er ikke lige noget, der sådan flytter sig. Den del af verden, hvor du er fra, har jo flyttet sig lidt. Nu synes jeg, at vi skal være søde mod Jylland. Det var jo... Det var jo engang Jylland. Nu er det bare Nordtyskland for evigt. Det ved jeg ikke, men det er ham på den båd. Og han går også sammen med ægte coins, tror jeg. Nej, det gør jeg ikke. Jamen, lad ham lige samle dem alle sammen op, inden jeg nakker ham, sådan der. Tror han, har han ikke fået... Jeg kan ikke ramme ham. Jeg tror, han har fået dem alle sammen nu. Det har mange skud, for det er ikke kønt det her nu. Sådan. Jeg tror, han fik alle sammen. Det brugte jeg også kun alt for mange skud på, det der. Jeg skal have den sidste nu, Fie. Kom nu, kønne. Jeg har den sidste, jeg er god. Nej, jeg mangler en. Den... Nå. Jeg ved ikke, hvor den sidste er. Den er der. Skal vi have den sidste? Ja, godt. Skal vi have den sidste? Sådan, kan jeg lige få et pick-up igen? Det her, det er ikke en bil, kønne. Det er da en truck. Der er kun én mini. Gammet. Kan du booste os? Gale boost. Fly me to the moon wrong. Fly me to the moon left. Yes. Så er ikke han enig. Han står og nikker. Han ser lidt trist. Oh nej, low fuel. Slår jeg lige rekord ved at fiske. Ej, Jesper, han har en millimeter om. Nej, det er det ikke. Jo, en. Har han en centimeter? Nå, nu kæft. Nej, men... Er det en mil... Jeg er rigtig god til matematik. Han er low.
Jeg er low. Kønne, din fuck. Ramte ham 148. Han har også godt loot. Han er fisk. Wait, hvordan er han ikke død? Wait, han er low. Jeg ved ikke, hvordan han... Jeg troede, at du havde ramt ham med den. Det havde du ikke. Jeg ramte ham omkring 150. Nice. Der er mit kit, så kunne du godt vise mig på vejen. Du skal lige åbne. Ja, du må ikke så godt åbne, det kan jeg godt se. Egoistisk side åbne. Ej, sprang. De sagde bum bum. Ved de? Ja. Like what? I har dealer-sniperen! Gunnar! Derude, de har lige kæmpet derude. Okay. De er på den ene low. Ham der bygger ind. Ja, dealer-sniper der er også. Jeg har også en bedre shotgun. Jeg har den blå. Hvis det er. Er han død? Ej, hvor godt, den fik ham! Let's go! Okay, de skyder så for mig nu, det er sådan, jeg ikke skal. Du var ind i busken. Jeg ramte ham ind i busken. Jeg ramte ham igen i busken. Ja, han er ramt to gange. Han er meget low. Er han meget low? Ja, jeg ramte ham. Vent, hvorfor er det ild det hus derovre, Kønne? Det skal vi lige have styr på. Er der nogen derinde, eller? Åh, oh, ja. Ja, han er død. Hvad? Kønne, op på os! Blød. Det spotter han aldrig, det her. Vi skulle have taget, vi skulle have taget det drop tidligere, vi skulle. Jeg har floppers. Men der er en tilbage. Han skal mobbes ud af serveren nu, fi! Han får det stramt. Det siger... Bum bum og bum bum malum. Han er hvid. Han er i one shot. Okay. Ramte ham 15. Han var stacked. Ej, han var ikke... det var nok meget fint, vi fik ham den anden, fordi den der, de var ikke gamer. Så den vil gerne også til døde i hvert fald, så det passer meget fint. Åh, oh, men den vil ikke have, jeg skal ned. Sådan der, jeg får en lidt dårlig landing. Jeg vandt, altså, nakket to med pickaxe, de var på hold sammen. Lol. Et fugt. Jeg havde ikke pistolen i mit rigtige... Ja, sådan der. Nice. Jeg havde ikke shotgunen i mit rigtige slot. Så jeg begyndte bare at skyde med en pistol. Mate, din mate er også sød. Hvad er det, du laver? Hvor vi lige skal... Jeg ved ikke om det der ild spreder sig. Det håber vi ikke. Hvor lige han giver mig så meget tid. Han er blød! Hvad laver han? Ja. Super. Hvad? Ja, lidt for meget. Åh, jeg går væk. Jeg går bare væk. Det er fint. Samme ting. Faker den lige. Kønne. Kønne har hentet hår. 136 i hovedet for den, den afstand der. Det var rigtig dårligt. Nå, de lige siden af mig også. Åh, oh, han havde 1 HP. Insta døde han? Ja. Wait. Hvorfor? Nu har han også den her shotgun. Så tager jeg også den. Jeg blev snydt af XP på en igen. De er baitet. Nej, han ser dum ud, når han svømmer. Han står, han... Nej, nu gjorde det ikke, Gunnar! For helvede! Altså, hvad er det der... Hvorfor... Hvorfor er det samme knap? Okay, altså, der er bare ingen tilgivelse på drengen, når man først er skudt ham. Nej, det... Jeg kan godt forstå ham. Det er ikke sådan, at jeg tænker, at jeg bliver skudt i panden af en eller anden, og så tænker jeg, okay, men får lige en chance mere. Skal vi måske tage den der bil i stedet? Ja. Skal vi have noget af? Tag den her bilen, er meget bedre. Endnu et skift. Det er som i X-Factor, når de skal kaste en stol. Vi skal have et skift! Vi skal vist også have en chaufførskift. Ja, men jeg har heller ikke kørekort, så... Det er faktisk ulovligt, det her gang i. Get fucked. Hvad er det der? Oh, fuck, jeg fik et chok. Oh, you bitch. Der er jo flæsk ud, den der. Du lige kan give mig 2 sekunder, så dør han. Fjern. Okay, du er syvet med. Lad os ikke skud i. Jeg glemte lige, at jeg ikke havde noget reload, den her shotgun. Great. Jeg bliver købt 3 nu, fjern. Hvad siger du? Jeg kan købe 3. Det var også bedre. Ja. End 2. Det er den nemlig. Har du lige dør til? Hun er cracked. 3.
fald lige med sit arbejde. Men ham den anden, ham kunne jeg godt skyde ved bare at stå close, men åbenbart hende her, hun var lidt bedre på refleksen. Og man får minis at dræbe, hun gør ikke? Det kan godt være, det ved jeg faktisk. Okay, han var bare langsommere ude i vandet. Men jeg fik minis af hende den anden. Nå. Den gik ikke rigtig lige op i tonen, som den skulle. Nej, ikke helt. Jamen, det er fint, vi skal. Jeg skal lige have en shotgun her. Nej. Jo. Jeg skal ikke bruge en big shield. Han er cracked. Ja. Jeg har den med fingeren. Jeg er bare lidt bange for hans ven fra siden. Ja. Og han er ikke hans ven. Han er low. Jeg tror ikke, det er hans ven. Tror du ikke? Nope. Skal vi jo bare angribe ham her nu? Nå, det er også. Nej, det var hans ven. Jeg synes bare, han skød. Great. Okay. Han er cracked hernede. Han har 50 hvid. 56 hvid. Nice. Det var ikke kønt. Jeg kan virkelig ikke. Jeg ved ikke om... Jeg tror, min sens er meget anderledes end i Counter-Strike. Jeg føler bare... Rammer minus her. Men det kan også bare være det, fordi at det er lidt anderledes at spille. Ja, altså min sens er også højere i det her end der i Counter-Strike. Nej, det er området før, men det er stadig mørkt på mit gård. Ja, det er fordi du skal have en på gården. Send mig nu, Fi! Oh, fuck! Jeg tror ikke folk lader mig sende. Okay. Det gør man jo ikke. Men nøj, jamen, jeg var gået ud af det. Det er derfor, jeg lige blev bange. Det kunne have været grineren, hvis du var lade mig sende. Det kunne have været det sjoveste nogenlunde. Og folk går i risk, de der fighter. I'm getting in! Yes, I'm getting in! Lad mig lige booste igen. Lad os sende dig ind sådan. Okay. Kom her. Send mig. Åh, her kan jeg to. Jeg kan bygge her. Der var high ground til holdet der. Jeg kan ikke bygge her. Du havde også en. Jeg har fået min fødselse, mate. Åh, fuck. Det var slet ikke ved at gå galt. Hvad der skyder efter mig? Er dig? Nej. Ah. Det er dig i din hat. Do not do that. Men det er mit kill det her. Okay, det er Nufis kill. Okay. Han er så fucking... Jeg ved ikke hvor han er henne nu. Jeg løber bare lidt ind. Han cracked. Ja, nu er han meget fedt igen. Han var fedt at have federe penge. Han ramte 38 hvid. Nice! Var det mit kill? Det tror jeg, det var dit kill. Jeg tror ikke, det var mit kill! Det var en ufisk kill! Det var det, du hele tiden sagt. Det var dit kill. Kæft vi nogle game, og kæft den altså. Nu ved jeg, jeg fik ikke lige brugt så meget af det her game heller, men altså den går ondt. I like it. Den håber jeg lidt, at... Nej, det bliver ikke nok. Det bliver et våben i næste sæson. Den er nok væk. Det er lidt ærgerligt.